hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Har du nogensinde scoret så godt et mål, som du gør i dag? Puh, det er længe siden. Det er meget lang tid siden, jeg scorede så godt et mål. Så det var meget dejligt. Havde du set den inden? Altså, kunne du følge den hele vejen op i krydset? Ja. Jeg kunne godt følge den hele vejen. Man kunne se sådan svedet i bolden, ikke? Så følte jeg den hele vejen over i krydset. Hvad siger du altså til jeres præstation derude, da I vinder 7-0? Jeg synes, vi kører midt over. Vi spiller virkelig, virkelig godt. De ting, vi har snakket om før kampen, dem får vi virkelig udnyttet. Får udnyttet vores chancer, selvom vi har mange i første halvleg. Men så synes jeg virkelig, det er en flot præstation af holdet. Du spiller selv anden halvleg. Altså, noget du overhovedet forsvarer, eller var det kun den vej? Det var meget en vej, men selvfølgelig var der nogle små situationer, hvor man lige skulle ned og forsvare, ikke? Men det var meget ensrettet. Og Malik, dem som ikke har set måske så meget U17 fodbold, kan du så prøve at beskrive dig selv som spiller? Ja, jeg er meget dynamisk, atletisk bak, kommer meget op ad siden, meget offensiv, men selvfølgelig også defensiv. Jeg kan godt lide at løbe en masse, bruge min krop. Det er så mig som spiller, god tekniker. Og hvad vil du sige nu til den sæson, I har spillet indtil videre? Jeg synes, vi kører virkelig godt. Desværre havde vi et nederlag sidste weekend, men jeg synes virkelig, vi har været godt kørende med 6 ud af 7 sejre. Så jeg synes, det er fornemt, og nu skal vi bare jagte førstepladsen. Og hvad betyder det, den der bredde, I også har med, at I kan jo også skifte ud både i startopstillingen, men også undervejs i kampen, uden at det nødvendigvis betyder, at I går ned i tempo? Det betyder bare, at der er rigtig meget kvalitet i holdet. Og at der hele tiden er den her fleksibilitet mellem spillere, hvor at hvis du sætter en ind og tager en ud, så er det samme kvalitet, der er spillet. Og det tager ikke noget for holdet, at der kommer en ud, og der kommer en ind. Så det vil sige, at der er den her fleksibilitet i holdet. Fremragende, Malik. Tak for det. Tak for det.